Vi skal nemlig have uddelt Krimimessens publikumspris 2024. Og til at offentliggøre vinderen og til at uddele prisen, kan vi traditionen tro byde velkommen til borgmester Peter Sørensen. Det er den her, vi taler om. Nå, der findes priser, man kan vinde. Der findes VM, man kan vinde. Man kan vinde i kagedysten. Og man kan vinde mange ting. Men den vigtigste pris her på Krimimessen, som overtrumfer alle anmelderpriser, alle priser, der findes, det er jo publikumsprisen. Det er her, man virkelig kan regne med, at der er vurderet, der er tænkt, der har formentlig også været begejstring, og der har måske også været sådan lige lidt sitrende i kroppen, når det er en krimimesse, og vi skal uddele publikumsprisen. Og det er 8. gang, vi skal uddele den her på Krimimessen. Publikumsprisen, som sagt, det er et kunstværk af vores egen lokale Philip Møller, der har produceret det her kunstværk. Og jeg ved, at forlag, forfatter og rigtig mange andre, de sætter stor, stor pris på den her pris, netop fordi det er afregning fra publikum. Og jeg vil ikke trække spændingen ret meget mere, men jeg vil dog alligevel gøre det sådan en lille smule Sherlock Holmes-agtigt. Fordi jeg kan lige oplyse, at vinderen på et tidspunkt i sit liv har boet i London. Vinderen har haft et kæledyr, der har 4 ben. Og det er ikke en ko, vi snakker om her. Vinderen har skrevet 22 bøger på 9 år. Vinderen har en form for mobil fascination af seriemordere. Og vinderen er naturligvis publikumsprisens absolut darling, Lone Theils. Kom herop. Kæmpe, kæmpe stor tillykke. Synes du, at du bare vil? Skal jeg hjælpe? Tusind tak for den fine introduktion, og tak fordi du også fik nævnt Krømmel. Og den var den smuk. Der var den. Den er meget, meget smuk. Tusind tak. Så tak. Jamen altså, jeg er så stolt og ydmyg og tak. Jeg har sådan lidt været suget. Jeg plejer faktisk ikke at være særlig sentimental, men det betyder rigtig meget for mig. Det er jo udsvivl, som vi også har snakket om, den aller vigtigste pris, man kan få, fordi det er fra jer, som læser krimierne, som ser krimierne, og som lytter krimierne, og jeg er simpelthen så glad. Og altså, tænk sig at få prisen på Nordens største og allermest vigtige krimimesse. Tusind tak. Tak fordi I gad stemme. Hvem skal jeg skrive til? Sønne. Jeg er meget optaget til at udtale om britiske forhold. Ja. Det er altid glad. Det er så grundigt og udskørende. Jeg lytter med meget på det. Tak skal du have. Det er og tillykke. Tak skal du have. Velbetjent. Det er nogle gode børn. Jamen jeg hørte slet ikke, hvad det var. Det var publikumsprisen. Det er jo fantastisk at blive stemt ind af publikum. Det, er jo, ja, det bliver jo vel større lærer end det. Kom det meget bag på dig, at du fik publikumsprisen? Det gjorde det. Jeg har stillet op mod en meget, meget stærk felt. Det var blandt andet Jussi Adler Olsen osv. Så jeg tænkte, jeg må være glad for at være med i opløbet. Det er altid nære. Så jeg sagde ikke, at jeg ville vinde. Og jeg er simpelthen så stolt og lykkelig og ydmyg over det.